Hej alle sammen, velkommen tilbage til kanalen, og velkommen tilbage til nyt et afsnit i mit gymnasieårs Let's Play. I dag så er det altså, at det er fredag, hvilket betyder, at i morgen der er der prom, og det er nogle dage siden, at det var, at de var til Halloween party, og det der ligesom er sket, det er, at Haley hun har slået med sin kæreste, og hun er ikke lige på et særligt godt sådan, stadie med hendes bror. De snakker stadig, de er stadig rigtig gode, altså sådan søskende-agtige, men det er ikke, sådan, det er ikke fordi, at hun lige er super glad for ham lige pt. Men det bliver hun selvfølgelig, men hun er i hvert fald fuldkommen done med hendes kæreste, som var hendes kæreste på det tidspunkt, nu er det så hendes ekskæreste, og hun skal egentlig bare videre i sit liv. Og i starten, så var hun sådan lidt usikker på, om hun gerne ville tage til prom, fordi hun ved sikkert, at hendes kæreste, eller hendes ekskæreste, kommer til at være der, men hun har valgt at være fuldkommen ligeglad. Hun tager til prom sammen med hendes ekskærestes fodboldsven, hvis det giver mening. I hvert fald Braxton Oaks, det er ham, hun tager til fod, hvad hedder det, til prom med. Og de skal egentlig bare afsted som venner, og så kan det jo selvfølgelig være, at der sker et eller andet efter prom. Det vil jeg ikke lige snakke om, fordi at det kommer der så meget til at ske. Men noget andet er faktisk også, jeg tror, jeg har hacket spillet. Jeg tror simpelthen, jeg har gjort det. Jeg har downloadet en ny version af Nathan. Og den nye version, jeg har downloadet, det er vitterligt bare den version, som jeg uploadede ind på galleriet, da det var, jeg ligesom blev færdig med at lave ham. I kan også finde ham ind på galleriet, hvis det er. Men ja. Det ser i hvert fald ud til, at han sagtens kan være det nu. Jeg håber ikke, han bliver smidt ud igen, fordi så ved jeg ikke, så er der nok bare et eller andet fuldkommen galt med Nathan. Jeg tænker noget, vi kan gøre, det er, at vi måske kan sådan snakke lidt mere med Braxton. Vi kan måske uddele nogle udadvendte tips, og vi kan, hvad kan vi ellers gøre? Diskutere interesser, maybe? Og hun er åbenbart også på vej over for at spille på noget violin. Det ved jeg ikke lige. Det er lidt sjovt. Nå, okay, hun skal til undervisning igen, never mind. Og for at være ærlig, så synes jeg også på en måde synes jeg lidt, det er det samme, man laver om og om igen, fordi vi har jo lavet det her før, og det er lidt som om, at det er det, jeg kan lide ved den her gameplay-tingeling. Altså, jeg har lavet en video, hvor jeg faktisk snakker om pakken, og hvad min ærlige mening er om pakken. Gå nu til eksamen, lad nu være med det der. Men hvad hedder det, altså, hvad står der, hvad for en mulighed er det her? Taget på fast gerning, hvad? Haley må hellere være lidt mere forsigtig næste gang, hun har lyst til at snige sig ud. Ja. Jeg synes ikke, det er en særlig god idé at snitte ud. Nå, det er i hvert fald vil sige. Jeg har lavet en video, hvor jeg ligesom snakker om min ærlige mening med den her pakke, fordi at, for at være helt ærlig, den er ikke sådan super god, som rigtig mange mennesker, de snakker om. Og ja, det er egentlig bare min mening, men der er rigtig mange, der har samme mening som mig. Så jeg synes klart, at I skal se videoen. Jeg linker den op i kortet her på hjørnet. Nå, hun er åbenbart rigtig flov. Det må du da også gerne være. Du skal sidde til eftersidning. Vitterligt. Skal Braxton også? Nå, det skulle han ikke. Det lignede lidt, han også skulle til eftersidning, men det er åbenbart kun også, der skal sidde til eftersidning. Men nu har hun været til eftersidning. Så hun klarede det ikke lige helt præcis perfekt. Og nu skal vi også vente i en time ekstra, fordi vi er her til klokken 17, apparently. Så vi bliver egentlig bare ved med at være her, indtil vi ligesom er færdige. Godt, så er vi done for i dag. Haley imponerede sin lærer og lærte en masse i dag. Og vi ses til festen i morgen, er det jo, og kommer og være med på cheerleadernes idrætsdag. Det skal vi da gøre i dag. Det er det rigtigt, det har de da i dag. Og det er herude, og vi skal herud. Kom så. Kom så, girlies, let's go. Okay, der er flere gange, hvor spillet vitterligt prover, at det er super bugged. Og for eksempel, jeg har lige fået en besked fra Matt, altså hendes kæreste, hendes far. Hej skat, det er far. Hvornår kommer du på besøg? Jeg har givet dig al min kærlighed, siden du blev født, så du kan da i det mindste komme en gang. Nej, kom forbi en gang imellem for at sige hej. For at sige, at du elsker din gamle far. Ikke? Ja. Jeg besøger dig i morgen. Det er simpelthen det, vi siger. Okay, men så håber jeg, at vi ser dig. Jamen, det er det, der er underligt, fordi at de bor vitterligt sammen, så jeg forstår ikke lige, det her spil, det er lidt underligt. Nå, vi skal lige opføre nogle solorutiner, tænker jeg. Men det er bare ikke heller ikke særlig sjovt, når vi gør det selv, må jeg sige. Det er det virkelig ikke. Men hun er jo meget god til ligesom at træne, det må vi jo sige. Det, hun er meget god til det. Ellie og resten af cheerleaderne fik 156 point. Gå ind til konkurrencedommeren for at indsende resultatet. Nå, det hele blev desværre ikke en af vinderne. En bedre findesværdighed kan måske skaffe hele en bedre placering næste gang, men vi har vundet før. Så det er fint. Jeg tænker, vi tager hjem igen. Men jeg tænker, det er på tide, hun lige kommer hjem. Og så vender jeg selvfølgelig tilbage, så snart da vi kommer lidt tættere på prom. Jeg tænker også, det er på tide, at vi lige... Ej, jeg hader, så de har besked at stoppe dog. Jeg tænker, det er på tide, at vi ligesom tager over til thrift store. Fordi at vi skal lige kigge på nogle flere outfits. Og så skal vi egentlig gøre os klar til prom. Og nu er vi her simpelthen. Og jeg tænker, herinde, der er det, vi bare lige tager og laver et modellook. Det er rigtig lækkert her om morgenen, faktisk. Det er meget sådan smukt vejr og så videre. Og det her bubble tea, ja, man kan ikke købe noget af det, apparently. Man kan kun købe det, hvis man trykker på dem, tror jeg. Nå, det er lige meget. Det er ikke det, vi skal. Og dagens outfit, tænker jeg sådan, vi skal prøve at mixe og matche. Jeg håber, vi har fået nogle nye muligheder. Nej, det har vi ikke. Okay, vi har ikke fået nogle nye muligheder til selve outfittet. Det er egentlig de samme, som jeg har før.
fuld krop, der kan det godt være, at vi måske kunne lave noget sejt. Oh, der er sådan en klovnekostyme her, og der er det her, og og der er også en kjole. Og jeg tænker, vi skal simpelthen gøre os klar til prom, så vi skal have vores prom-kjole klar. Og der tænker jeg umiddelbart, vi kan vælge noget andet end det her. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal vælge dog. Der er jo sådan en brødkjole, men det skal vi ikke. Vi skal ikke giftes, så vi skal ikke have nogen brødkjole. Vi kan måske prøve med den her, og så lige have den i sådan en beige farve måske. Det ved jeg ikke, om det vil passe til vores simmer. Eller sådan lyserød, eller lilla, eller rød, eller sådan noget. Og nogle høje hæle, jamen der kan vi kun vælge de her. Heldigvis ser med dem heller ikke. Så det er egentlig det, og vi kan ikke vælge nogle negle. Så vi kalder det her look et scenescore. Nej, hvad står der? Scenecore. Okay, det ved jeg ikke, hvad er. Men det er det, vi vælger. Det er simpelthen det, vi laver. Og så ligger den faktisk her inde i selve tingelingen her. Så hvis vi prøver at tage sættet på her, bare lige for at se, hvordan det vil se ud på os. So beautiful. That is so beautiful, girly. That is so beautiful. Og de andre her kan vi faktisk sætte til salg. Så hvis vi sætter den her til salg på Trendy-appen. Og vi sælger den her til, skal vi sige, 60 millioner. Det er i hvert fald et andet look, som hun har lavet. Fordi vi har jo det her look. Det sætter vi først til salg, efter vi ligesom har brugt det til prom. Og nu er vi ligesom kommet lidt videre i vores stræben her, og der står, at vi skal få 250 følgere på Selskabskaninen. Og det er det, der jeg synes er lidt sjovt, fordi at vi har faktisk rigtig mange følgere på Selskabskaninen. Så jeg tror egentlig bare, det er noget med, at vi skal få 250 nye følgere. Så det kan vi sagtens gøre. Hvis vi laver et nyt opslag, og man skriver om at være hjemme efter arbejde. Ja, vi giver en selvsikker historie. Og så laver vi også en historie, hvor vi ligesom skriver vores nye tøjsæt, og der giver vi en energisk historie. Og så tænker jeg, at vi tagger nogle simmer, og det gør vi med Braxton, så giver vi ham nogle flirtende beskeder, fordi at vi er en af flirtende mood, tænker jeg i hvert fald, vi er. Og det, der er lidt sjovt med den her app, det er faktisk, at man kan skrive så mange romantiske beskeder, fordi nu kan I se, deres forhold er kommet meget højere op. Så det er egentlig lidt det sjove med den her app. Og der er både gode sider og dårlige sider med det, fordi at det kan godt være lidt urealistisk, fordi man kan virkelig sende så mange beskeder. Der er ikke nogen sådan begrænsninger, og det kunne godt være, at de måske skulle tilføje nogle begrænsninger. Det ved jeg ikke, om de gør. Men det er i hvert fald sådan her, selve genbrugsbutikken ser ud, hvor man altså kan lave de her trendy outfits her. Og det er, altså, helt ærligt, så synes jeg ikke, det er så specielt længere, fordi at man har gjort det en gang. Og jeg troede faktisk, at det ville være lidt sejere. Jeg troede, man ligesom ville kunne finde nogle forskellige looks. Men det ligner det altså ikke, at man kan. Men jeg tænker, at jeg vender tilbage, når det er, at vi kommer meget tættere på selve prom-tidspunktet, og så ses vi egentlig bare lige om lidt. Nu er klokken blevet 19, og vi skal rejse til galafesten. Og vi skal selvfølgelig afsted, og jeg glæder mig så meget. Noget, jeg står lidt nederen ved galafesten, det er for eksempel, at man faktisk ikke kan ankomme med sin prom-date, så jeg forstår faktisk ikke lige meningen med, at man ligesom sådan spørger nogen ud til prom, hvis det giver mening. Fordi man kan ikke ligesom sådan få en eller anden lækker entré ind til prom, men det er nok bare mig, der synes, det er underligt. Nå, men nu er vi her. Finally, let's go. Jeg tænker lige bare, at de skal sådan starte med at danne, så jeg håber ikke, Christopher er her. Er han det? Det var lidt embarrassing, hvis han var her. Men Braxton, han er her, og jeg tænker, hvor er det vores simmer henne helt præcis, fordi hun har åbenbart vintertøj på, og det skal hun ikke have. Fordi jeg har faktisk givet hende noget lækker tøj på. Det er det her, hun skal have på. Og ja, vores simmer her, han skal simpelthen have det andet på her, og han får altså det samme på, han havde sidst. Og hvis vi kan finde Ash, det ville være mega fedt. Der er Ash. Hello, baby. Jeg tænker, at vi ligesom prøver at være lidt romantiske over for Ash, og så kan vi ligesom sende et kys, og vi kan, det ved jeg faktisk ikke, ellers vi kan holde i hånden, og vi kan flirte lidt, og så kan de ligesom dannes bagefter, så kan de dannes, hvad hedder det nu, kinddans, den kærestedans, nej hvor sødt, nej hvor de søde sammen, nå, Braxton og Hayley, de kan altså også lige holde i hånd og gøre alt muligt sammen, de er så cute sammen, de her to, oh! Hvorfor er det hende, hun har det samme outfit på som os? Hvorfor har hende der det samme på som os? Bianca, Miss Girl. Miss Girl. Du har kopieret vores outfit. I swear, hun har kopieret vores outfit. Nå, kan vi faktisk ikke lige flirte lidt med ham? Og måske også lige være lidt mere romantiske? Visk forførende og så videre. Og holde i hånd. Og så kan de måske også lige danse kinddans. Det kunne være cute. Og det vi faktisk heller ikke går så meget op i nu. Ej, måske skal vi faktisk lige stemme. Lad os lige stemme på mig i salen. Og det skal være Braxton og Hofnar. Det må simpelthen, det må være Ash. Og så tænker jeg ligesom, at de bliver nødt til at stemme på os nu. Braxton og Hayley. Jeg håber ligesom, vi kan få det til at virke. Hun tager også lige stemme, fordi det er ret vigtigt, hun gør det. Hofnar, det må være Nathan så. Og så må festens majestat altså være Braxton. Girl, gå nu væk med dig. Prisuddelingen starter snart. Nå, så vi nåede ligesom ikke at stemme.
Kan vi bruge... vi kan juhu med Braxton herinde. Det var faktisk lidt sjovt, fordi jeg havde faktisk tilføjet badet her, men det er lidt lige meget nu. Okay, vi skal... Oh my god. Oh, last expansion failure. I'm so sorry, MC Command Center. Oh my god. Okay. Hvem vinder? Fordi det gør vi tydeligvis ikke. Vi kan faktisk også få taget nogle billeder. Skal vi ikke gøre det? Tag et billede med. Så får vi lige taget et billede med Braxton. Må vi bede om jeres opmærksomhed? Oh, det må du gerne, girly girl. Okay. Oh! Oh my god! Vi blev... Ej, vi blev festens majestæt. Oh my god! Oh, look at this queen. Look at this queen. Look at her. Hun ser virkelig mad ud. Oh my god, hun er bare slet ikke særlig happy. Hun er meget anspændt, så det er nok derfor. Ja. Jeg tænker ligesom, for at slutte festen rigtig godt af, så skal vi simpelthen have juhu med Braxton herinde. Så hvis de lige kan komme i gang med det, jeg tror en god idé. Okay, de går i hvert fald til den, kan jeg da love jer for. Se, det går ikke særlig godt til prom, og det er jo også en af de ting. Jeg synes, det går alt for hurtigt. Nu har vi heller ikke rigtig prøvet at fuldføre prom, så det er jo god mening, at det lige sådan går super stærkt og super godt. Men ja, det er fine. Nobody cares. Og jeg tænker heller ikke, vi tager med til efterfesten, fordi efterfesten, det vil det lidt bare ved the pier, og det gider vi heller ikke rigtigt. Så det lader vi ligesom bare være med. Ej, okay, lad os tage sted. Lad os tage sted. Så tager vi afsted, og det er Nathan. Det er Nathan, og så skal vi lige have Nathan og Braxton med. Lad os komme afsted. Okay, vi skifter lige tøjet, så skifter vi lige til... Ej, ved du, det er fint, at hun har det der på, fordi det er nok meget koldt, vi vil ikke have en dør. Kan vi så måske have juhu med Braxton herinde også? Vi skal have juhu med Braxton alle mulige steder. Lad os komme i gang. Vi skal ind og have en masse juhu, Braxton, baby. Det er, jeg synes, bare så neder, man ikke kan se det, fordi at, I don't even know. Det kunne bare være cute, man sådan kunne se ind i det her. Nå, det er i hvert fald godt i gang med at have juhu, og jeg har faktisk ikke gjort det før herinde. Åh, de kan også have det inde i spøgelseshuset, hedder det. De har i hvert fald rigtig meget juhu, det kan jeg love jer for. Wow, den er simpelthen ud i udmedståelig. Haley er totalt forelsket i Braxton. Nej, hvor cute. Den er så cute. Nå, de skal i hvert fald i gang med, ja, også have juhu herinde. Og bagefter, så tænker jeg måske, de skal prøve forlystelsen. Det kunne egentlig være en god idé. Nå, de er i hvert fald færdige med, ja, selve juhu-tiden herinde. Og jeg tænker egentlig bare, hun går hjem af. Fordi at klokken er rigtig meget, og vi skal egentlig bare hjem. Så vi tager egentlig bare hjem helt selv med Nathan faktisk, fordi han bor her jo også. Så vi skal bare hjem af. De er så kommet tilbage fra den her prom-aften, og jeg tænker også, at vi skal til at afslutte afsnittet her. Braxton og Haley, de har i hvert fald godt i gang med noget juhu. Og jeg håber i hvert fald, at I har nyttet sig med det her afsnit. Jeg ved ikke, om afsnittet her er blevet for langt eller for kort. Jeg prøver i hvert fald typisk at få mit afsnit til at være sådan 15-20 minutter, noget den stil. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I gad at se med det her afsnit her. Jeg håber, at I nåede at se med. Hvis I godt kunne lide at se med, må jeg gerne smide videoen her et like. Det vil gøre mig super glad. Og så tænker jeg ikke, der er så meget andet at sige, end at jeg selvfølgelig håber, at vi ses i min næste video. I må have det rigtig godt. Hej hej!